Glæder du dig også til landslejr lige så meget, som Martin gør? Jeg glæder mig rigtig meget til at komme på landslejr. Så se med, når Martin fortæller, hvordan det er. Når man er på landslejr, så skal man leve af det, man finder i naturen. Det kan blandt andet være insekter og mos og vand fra søen. Så det er det, jeg tager ud for at gøre nu. Men Martin, du kan jo bare gå ned i madteltet. Det er jo der, dine ledere de går ned hver dag for at finde havregryn, friske råvarer og kød og forskellige ting, linser, hvad man nu skal spise. Så du behøver ikke at finde noget i naturen. Er det sådan?